Hello, es eso. Welcome to another video. I dag sidder vi nyt sted, som jeg kan se. Der står Reachfield bag ved os. Vi har Rasmus med, som lige kan sige noget. Ja, hej. Og jeg har nok dansk subscriber, som I nok alle sammen ved. Og dansk subscriber, vi står på skærmen lige nu. Og det er Emil Smedegaard. Og tusind tak for din subscribe. Det betyder rigtig meget for mig. Og alt hvad jeg skal gøre er... for at blive dansk subscribe i næste video, det er bare at gå ned og smide det subscribe, og så kan det være, at det der bliver valgt i næste video. Men når I nu er dernede, så kan jeg jo også godt lige så klokken til, smide en kommentar, og så like videoen, hvis I følte den interessant. Men ja, vi sidder som sagt inde på New Age, som bliver en erstattende serie for Globus, da ja, jeg er som gået død i det, og sådan, der er lige sket nogle ting, som alle ikke blev ude. Men... jeg tænker, Rasmus, der er Reachfield klar, så skal vi se, hvor mange vi kan få? Ja, det skal vi. Ej, der er mest. Nej, den sagde ikke bare med mig. Okay, så tager jeg den her. Ligesom min gør ved dig der. Okay, prøv at trappe okay. Du har 7, ikke? Jeg har 7, jo. Jo, hvad med, vi kan jeg har en YouTube-tal, så hvad med, vi kan have deler Redouble? Altså, det er i orden. Så, ja. Den her vej. Du fører bare. Vi kan vise sådan lidt frem. Der er ikke så mange inden lige nu, men det... klokken er også kun lidt i to. Folk er fri, tror jeg ikke rigtigt. Men jeg tror, der sidder sådan 15-20 spiller herinde dagligt. Ved ikke også, at det er helt fint. Nej, der bor Pink. Men ja, jeg bor herinde ved kvarteret, hvis man kan sige det på den måde. Men vi kan sige, at vi er spawn nu, når vi alligevel går hen mod spawn, tænker jeg. Ja, selvfølgelig. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor spawn er. Er der også en historie herinde, eller sådan noget? Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor spawn er. Det er lidt mærkeligt. Er det næste gang? Jeg tror, det er den her vej. Ja, det er den nok. Jo, der er det. Er det? Ja, fordi jeg kan huske. Og der kan nej, sige... det kan sige noget, der ligger der. Nå, skal vi lige kort til, vi finder spawner, Rasmus? Jo, det gør vi. Så vi ses lige om lidt. Yes. Jeg tror, vi har fundet spawn nu i hvert fald. Det tror jeg også. Yes. Det er i hvert fald der spawn. Lad os lave kylling her. Ja, okay. Nå, men jeg tænker, skal vi gå ned og læse historien højt? Jeg mener nok, der er en historie herinde. Det er hyttet og sådan noget. Det er regler, tror jeg bare. I var par skærm, hvis vi ser reglerne. Men det er vel bare. Reglerne. Er sådan normalt i hvert fald. Så ja. Men hvis I skulle være tvivl, så er ip-newage-spindestreg. Jeg kan lige prøve at se. ip-newage-spindestreg-s.dk. Det der står herovre med .dk til sidst. Og så kan I se, så er der en lidt guides her, sådan, hvis man ikke kan finde tingene. Så vej til træffer med orange glas, og så vej til mine er gult, og vej til bundegården er jo grøn. Og vejen til casino er rød, og vejen til lejligheder er blå, og vejen til centret er lille. Men hvis jeg lige kan nok se på min scoreboard, jeg har fået tildelt noget YouTube rank herinde. Og hvis jeg skal godt se i chatten, så kan jeg se, der står YouTube rank. Så jeg har faktisk adgang til at gå ind i donatorshoppen. Hvilket også bare en fordel for os. Ja. Så altså, der vil jeg kunne sælge ting bedre. Så det er jo egentlig meget fedt. Der kan I se sådan, jeg tror det er Starves, der står her i hvert fald. Og sådan en mapbygger. Det er ikke gæt på. Der har vi sådan en normal shop, hvor Rasmus kommer til at sælge. Ja, der kan jeg desværre gå hen. Ja. Men skal vi ikke bare smutte hen til min hylde? Jo, det kan vi godt. Rasmus er desværre ikke addet nu, men vi kan lige se, om vi kan få ham addet. Det kigger vi lige på, i hvert fald. Og ja. Den er i hvert fald lige ved siden af minerne i hvert fald. Ja. Jeg kan se min... ja så? Kan du ikke hytte? Fordi det var sådan noget AS friend. Kan man ikke det til din? Nej, det er jo en region, jeg bliver addet til, skal du tænke på. Nej, det er rigtigt. Og der er også et gangsterområde her, når det kan vise frem, som jeg også har fået tildelt. Ja, der kan man købe lidt iron gear for... en høj mængde penge i hvert fald. Det er ikke lige det bedste, når jeg kunne ikke køre. Jeg tænker bare i hvert fald lige at smule ind i min YouTube-by, som ligger her. Og der har jeg fået en lille smule sent, sådan lidt af hvert tornado. Og I kan se, lige før rekorden fik jeg også lige høstet min farm, så ja, det skulle vi ikke lige gøre i hvert fald. Det er simpelthen hans YouTube-hytte, hvor I kan gå hen og donere til ham. Yes. Og i alt har jeg næsten tjent helt sikkert brød. Og så har jeg simpelthen også en enkelt ulti. Jeg kan ikke... jeg kan ikke... det nu, mand.
Jeg tænker i hvert fald også lige, skal jeg lige få taget min kit egentlig? Det tænker jeg lige, jeg kan gøre. Jeg ved ikke, om du vil cut, eller du bare lige venter. Jeg cutter bare. Yes, og jeg får også lige craftet ud af prøvet. Vi har 8 prøvet i hvert fald, og et meat. Og så har jeg sådan en enkelt road key, jeg skal spille. Og så hvis jeg tror, jeg også får et kit, så har jeg en menu frem. Og så har jeg en gambler. Oh. 6 iron keys, 4 guld og 2 den her iron. Udmærket. Så tager jeg mit kit gangster. Der er noget protection 1 læderkit. Og så har jeg altså 2 svar, en pickaxe og en økse. Og mit, altså special kit sådan her. Ja, det er der. Kit YouTuber. Oh, protection 1 iron gear. Det er nok lidt bedre end læderkit. Jeg tænker, at vi lige kan give noget gear til Rasmus. Rasmus, hop. Yes. Du kan lige få et sæt læderkit. Tak. Så ja. Og så lukker vi lidt døren efter os. Og så tror jeg ikke, jeg har flere kits. Ved ikke om der er. Nej. Jeg tror ikke, jeg har adgang til flere kits i hvert fald. Men jeg tænker også, at vi deler prøvet op. Yes. Og så smutter vi egentlig bare ned mod skal vi tage casino først, og så bagefter går vi hen og sælger? Ja, vi godt. Jeg skal også lige have voted, så. Yes, det kan du så gøre i mellemtiden. Jeg lige finder sammen til, hvor jeg åbner. Jeg har jo lidt flere kits end dig. Altså, du kan lige få halv, eller næsten halv stak brød. Og så har jeg også lige 80 brød og et weed. Fik jeg taget, jeg har alle mine keys med. Så jeg har sådan, jeg har omkring, ja, 15 keys eller sådan noget. Men casino, hvor var det, hvor det var? Det var, var det en orange eller sådan noget? Jo, det tror jeg også, men skal vi ikke gå ind og spawn og kigge? Jo. Jeg har sikkert skyld, inden vi begynder at løbe. Det ville ganske godt, hvis vi kom til den forkerte vej i hvert fald. Casino, nej, det var ikke orange. Det var rød. Så vi løber den her vej. I hvert fald. Og ja. Okay. Det er hernede, ser det ud til. Der er noget KCF. Okay. Det stopper sådan lidt der. Ej, det fortsætter herinde. Åh, ja. Okay, måske godt være lidt forvirrende, men det går nok. Og jeg har også spillet herinde lidt før faktisk, hvor jeg så havde været i høje ranks, så det er kun i det første rank, det er klasse i hvert fald. Lige til at hjælpe en på starten i hvert fald. Men jeg ved ikke om du vil finde en timelapse, at du åbner din revoke key, det er nok lidt mærkeligt, men der ligger ting herovre. Hey, tager du dem? Men yes. Jeg tænker i hvert fald lige, jeg fyrer en timelapse, at jeg lige får fyret alle de her keys, så der kommer en timelapse lige her. Yes, så er vi i hvert fald tilbage, og hvis jeg lige trykker T her, så kan jeg se, at Rasmus har en big jackpot på, i hernede på 10.000, hvilket er meget, så ja, han tror, ja, og vi fik lige lavet en aftale, altså Rasmus han har været 21.000, ikke? 21.000, ja, og du får 12 der. Ja, det, lad os se, hvor meget jeg får, når jeg har solgt det her, så kan vi lige kigge på, om du skal sælge noget, fordi det er nok lidt dumt, og jeg tror, bare, det er bedre. Jeg får alle pengene først. Præcis. Jeg tænker, vi sådan får os op på sådan samme tid, hvis du vil være med. Ja. Husk at subbe og like. Det er nemlig rigtigt. Det må I meget gerne gøre. Og Rasmus han har også en YouTube-kanal, og han sidder også og rigger. Ja, det gør. Jeg tror, det var egentlig meget godt for hans trigger, han lige fik jackpot i hvert fald. Ja, der har vi i hvert fald en titel. Ja, til os begge to endda. Ja, faktisk. Nå, men yes. Vi ligger faktisk, eller min celle ligger ret langt væk for i. Jeg ved ikke, om man skal kalde det black market, husmarked, eller hvad man lige skal kalde det. Hvor det hedder black market? Og der er der sidder og prøver at reklamere for sig selv. Det bliver nok lige slået ud, så ja. Yeah. Det er jo så meget dumt, kan man så sige, ikke? Jo. Oh. Jeg slår det i hvert fald lige for min, når jeg sad og redigerer. Men ja. Jeg var lidt inde i går lige at tjekke lidt ud, så jeg fandt i hvert fald, hvor black market var. Så det er i hvert fald heroppe, hvor man selv har prøvet. Jeg ser lige, hvor meget jeg får det her. Og 16 for 5.000.
Okay, hvor mange penge har du, Rasmus? Jeg har 21. Jeg har 12 brød. Okay, så jeg prøver lige at... Okay, jeg har... Prøv lige at give mig et brød. Ej, hov, jeg kom til at sælge det. For helvede. Jeg har 20.000. Nå, men det er egentlig fint nok. Skal vi lige se, om refill er der igen egentlig? Ja, det kan vi godt. Det er det ikke. Men ikke, der er et eller andet reset-skilt et eller andet sted? Tænker, det jeg, må der være. Være. Der må der være et eller andet skilt, tænker jeg. Et eller andet sted. Kan det være, det gemmer også? Nej. Nå, men Rasmus, skal vi lige finde en salg til dig? Så det er jo fint, at du har solgt mere, fordi så har du jo lidt penge. Så, eller du den bare fulgte af jo. Og der er jo nogle herhenne. Men skal vi ikke tage en, der ligger sådan lidt tæt på mig, så er jo det egentlig nemt at gå for hinanden og høst. Ja, det tænker og jeg. Det er en serie, jeg i hvert fald kommer på med til at køre med Rasmus. Jeg tror også omvendt. Det er, ja. Det er nok lidt sjovere. Det er nok lidt sjovere at sidde og rekorde sammen med en, i stedet for at sidde og rekorde selv. Det er i hvert fald lidt mere interessant. Men ja. Vores selv lå jo herhenne et sted. Skal ikke bare lige cut til, vi lige hen ved, hvor du skal købe selv? Jo, det tænker jeg. Fordi så går der ikke alt for langt ud. Så vi ses om lidt. Yes, så er vi i hvert fald her, hvor der er i hvert fald selv tættest for mig. Jeg synes, der er glas der. Så. Er det donators eller kan du gå herderom? Det, nej, det kan jeg ikke. Satans. Nej. Det er så donators. Hvad med her? Kan du gå derom? Ja, hvad er det her? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke engang, hvad jeg er. Det er centret. Skal vi lige finde ud af, hvor de normale selv ligger egentlig? Ja. Så ja, det gør vi lige. Yes, så fandt vi i hvert fald de normale lejligheder, som der også lige var et hul gennem med her. Og det er desværre den modsatte ende af, hvor mine celle ligger. Eller man kan lige se, se mine der, så det er måske fint nok, kan man sige, ikke? Så kan man bare lige krydse over. Men skal vi lige prøve at finde en celle til dig i hvert fald? Ja, det tænker jeg. Så har vi også, og der er en der allerede første celle. En her, og der er allerede stjort der med vand. Der er 10D, og der er... Og jeg har sit til min celle. Rasmus, jeg har sit til min celle. Køb den. Ja. Jamen, der er også sit i den der. Skal jeg købe den? Jeg køb den. Og så... Mange dage. Bare fuld dage, tænker jeg. Jeg tror, jeg kan købe så meget, indtil jeg ikke har penge. Okay, så køb 10 dage. Sådan der. Ja. Okay, altså tænker jeg måske, jeg lige skal have et. AS. Anvh. Sådan. Okay, lige har vi noget at kigge til? Og der er Hagels. Åh, der er Hagels, ja. Åh, der er meget mad herinde. I den der. Hvad er så der? Vi skal have kage. Det er ingenting, jeg har sikkert. Nå, Hagels, tænker jeg, er lidt ret spændende. Ja, det tænker jeg også. Så kan du i hvert fald få lov til at sælge alt det der. Kan jeg jeg har 18 brød her, så... Er det okay lige op til, at jeg lige kan sælge dem? Yes, tænker jeg i hvert fald, det vi gør. Så vi ses her med. Yes. Så er vi i hvert fald henne ved Black Market. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder han. Der er lidt tvivl, faktisk. Men jeg vil skyde på, at det hedder Black Market. Bundermarked. Noget af den stil. Men hvis jeg lige prøver at sælge det der, så kommer jeg op på hvad? 26.500. Så det er jo en fin nok, kan man sige. Det var meget fedt, der lige lå 6 haber og sådan. Og Hytfield er stadig ikke... Der har noget reset. Det går vel nok også. Men jeg tænker lige, at jeg cutter til at have med YouTube selv, så vi ses der. Ja, vi er i hvert fald med navn med YouTube selv nu i hvert fald, og ja, jeg har faktisk fundet en smutvej op til min YouTube selv, som jeg skal lige vil vise jer. Hvis jeg lige kan finde den, den er herhenne. Min YouTube selv, den er der i hvert fald, og så kan man lige tage bare en gang her. Hop op her, og ned der, og så sådan der, og så er man inde. Så det er så lige den modsatte vej, man lige kan tage. Og vi har en kage. Den tænker jeg måske lige kan spille selv der. Og jeg kommer lige hen med nogle sidste vej, Rasmus. Yes. Vi kommer med 11 i hvert fald. Og til næste video, vi har for han, så tænker jeg, at vi måske lige kan prøve at få skaffet nogle... kvaletter og sådan. Lidt af værd i hvert fald. Sådan. Så det skal jo nok blive meget fedt i hvert fald. Ja. Men jeg tænker lige at kolde hen til Rasmus, og så slår vi videoen af. Så vi har hende i hvert fald, og jeg tænker lige, at jeg lige kan plante din farm, Rasmus. Yes. Og... Ja, det er så lidt uheldigt, ikke? Ja, det er uheldigt. Der er ikke engang et CV, er der? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Men ja.
Jeg tænker i hvert fald bare, skal vi slutte videoen endnu? Ja, jeg går lige herude, der er lidt mere plads. Yes. Så vi vil i hvert fald sige mange gange tak, fordi I har set med den her video. Husk at smide et like. Subscribe en gang til kanalen, og så har Rasmus sin YouTube-kanal, I kan gå ind og subscribe til. Husk at slå klokken til, og så smide en kommentar, hvad egentlig har vi ejet. Og så ses vi bare næste video. Hej hej.